Hej alle sammen, rigtig hjertelig velkommen til den her video, og velkommen tilbage til min kanal. Som nogle af jer måske kan spørge, har jeg fået farvet hår og lige klippet mit pandehår. I dag er det lørdag, vi skal til Pride. Jeg ser stadigvæk sådan her ud, men skal til at gøre mig klar. Lille pigen sidder og hygger her, og skal følge med. Ja, du skal også med til København. Som I nok ved, så i mange år, der har jeg også selv været med på en vogn til Pride, men i år, der har Nico og jeg og mine forældre besluttet, at vi gerne vil sådan se hele paraden. Så det gør vi i år, og så kan Luna ligesom komme med, og så skal jeg ikke på vognen. Men det er min lillebror og lillesøster, så selvfølgelig skal vi også derind og støtte hele miljøet. Så ja, nu vil jeg simpelthen gøre mig klar og komme afsted til København. Så Pride overstået, og vi har den fulde med hjem. Du skulle jo bare være tidsfordriv, men pludselig her i hele min samtale. Uden at snakke om dig, jeg slipper, når du går mere end 5 minutter før.